kan jeg godt prøve. Jeg tænker på at gemme her. Jeg ligger bare en lille video her. Jeg kører mig. Jeg har lige fundet min mor siger, at jeg løfter med et, men det er fordi, at jeg har en lang tunge. Jeg er lige så prøvet at sige nu. Jeg får taget til bæredygtsvand. Og det er det. Det er faktisk det, hun er. Jeg tænker sikkert bare lige, at bæredygtsvand. Men det er det faktisk ikke. Det er en meget god vand. Med tro. Jeg kan faktisk skrive ned på stedet, hvis jeg bare ser den her virkelig. Random mener kan jeg faktisk skrive ned i beskrivelsen, hvad man skal søge, hvad man skal søge på, før man finder nogle videoer. Jeg synes lidt umuligt, fordi at man skal bare skrive det præcis der, fordi der er så mange, der hvis man selv skal sige, så kan man også se, hvad det der JDH, altså JDH, hvor det står for J, Citrus, Herman. Jeg tror faktisk også, at mig bedste har med kører sammen med lige nu en på Filippo Gamers.dk, at vi laver bare en t-shirt. Og hvis jeg skal lave bare en t-shirt, så skal vi tage det der med den her der. Og så måske lave en lille login, eller hvad det hedder. Ja, jeg forstår godt det der ord. Det er på YouTube. Men ja, det var jeg finder bare på min nabos kanal. Jeg skal til det støtte der. Så skal vi se her. Nej, okay, det skal jeg sige. Hvis der er nogen, der tænker, hvordan er dit værelse, så skal jeg godt finde ud. Værelse. Der er nogen, der tog min på, så det er sjovt. Der er meget varmt. Det er solen i baggrunden. Han siger bare, en mus er ikke så god, når den er trådløs. Jeg synes også, de er gode. Jeg synes også, den er bedre over, fordi at jeg får så på. Så nogen der spørger, hvor bor du? Så gider jeg ikke sige det. Det er sådan noget, jeg simpelthen bare ikke gider besvare. Og nej, jeg ikke gider besvare det, men den der, jeg kan ikke sige, det er ikke noget, der var jeg bare. Så der lige en server, så har den lige der. Hvis der er nogen, der godt kan lide noget med krig og sådan noget, ikke også? Så skal jeg søge det med YouTube. Med server YouTube. Så er det noget. Det er sådan noget, der hedder noget for basse. Så er det jo bare en lille kort video. Godt nok. Det er en lille figur fra dengang jeg var i Thailand.
Det var så må man spørge, hvorfor er din video sådan der? Altså jeg siger streamer det på YouTube for eksempel. Og det YouTuber, det jeg har, fordi jeg tænker på det sådan, det er en Asus K7 3S. Det var en Asus 17 tommer. Det var en sådan skærm. Men jeg tror det. Husk at sige på gamer. Og den er stadig her. Okay. Men hej hej.